Adventure Forest er et fag, hvor du prøver forskellige discipliner ude i skoven. Du prøver blandt andet mountainbike, orienteringsløb, klatring, træklatring, og du er ude og løbe forskellige distancer i skoven. Vi har rigtig gode faciliteter her i området. Vi har en skov, der ligger 5 meter fra indgangen. I Adventure Forest har man også mulighed for at fordybe sig og få individuelle tekniske færdigheder. I Adventure Race der fokuserer vi mere på hold og samarbejde. I Adventure Forest bliver du både udfordret fysisk og mentalt. Og det er en god måde at have en robusthed, som man kan tage med sig videre i livet.